savnet efter, at floden Mira er gået over sine bred. Her nyheder på TV2 igen kl. 9. Godmorgen og velkommen til den sidste afdeling af Godmorgen. Så kan jeg sige, at os fodboldfans, vi kan glæde os. I aften spiller OB jo sin kamp i UEFA-cupen, og i morgen aften spiller FC København sin kamp. Og når det kan vi rundt igennem til Aalborg og til sportsdirektør Lene Jacobsen, og sammen med BT's sportschef Lille varme op til de to kampe. Og jeg er kampdygtig igen. Jeg kan også sige, at vi lige om lidt skal kigge nærmere på den amerikanske skuespiller Mickey Rourke, som er Oscar-nomineret, og han har faktisk været væk fra lærredet i omkring 15 år. Men nu skal vi have vejrudsigt. Det skal vi i hvert fald, og i går der fik vi det her billede tilsat af den her lille røde her. Så der er sådan en forårsbebuder, som nød den sol, der var over Sjælland i går, og der er altså også lidt sol på Sjælland i dag. Men vi har skruet lidt ned for optimismen her i formiddagstimerne, så ligger altså stadigvæk nogle lave skyer af og til lidt tåge. Så helt så meget sol, som vi ellers har troet, der kom, er der altså ikke. Det er dog her, at solchancerne er størst, og så er der altså en hel del skyer her ind over Fyn, og altså også over Jylland, og temperaturen har altså også været ganske lave. I dag er der nede på 13,7 frostgrader. Og så er der også lidt sne. Det ligger her i formiddags og morgentimerne her i Jylland, men særligt i Nordjylland, så trækker det altså lidt længere ned, men der vil altså være lidt vildt drøs, der er ud af de her skyer. Og her i formiddagstimerne, som sagt, mest sol her i de østlige egne, hvor vi får en rigtig flot dag. Der er ikke specielt meget vind, og så ligger temperaturen altså under frysepunktet stadigvæk her i de østlige egne, hvorimod her i Nordjylland og så ned igennem Jylland, jamen der ligger vi omkring frysepunktet. Langs Jyske Vestkyst kommer vi efterhånden op på en 2 grader, og det vil stige her i eftermiddagstimerne. Der er sådan noget lun luft, der presser på her, selvom der ikke er specielt meget vind, så gør det altså, at temperaturen de stiger. Til gengæld så kommer der også flere skyer her fra vest. Så den sol, der må komme her i formiddagstimerne i østlige egne, den skal man virkelig nyde og eventuelt se. Den her lille røde her, der skal efterhånden flere skyer, og så kan der altså være en smule sne lige i det her Kattegat-område. Og så vil temperaturen i de østlige egne stadigvæk ikke nå op over frysepunktet. Det er her, hvor kulden ligger. Det er ligesom den kamp mellem varmen og kulden, der vil komme til at udkæmpe sig i dag. Til gengæld så ser det altså ud som om, at varmen den vinder, fordi det er altså sådan, at temperaturen om dagen kommer til at komme op på de her 4-5 grader, men der er stadigvæk nattefrost de næste par dage. Hvis man som jeg er Superliga-fan, så må vi lige væbne os i 10 dages tid med tålmodigheden, der starter Superliga-sæsonen nemlig igen. Men som en opvarmning på Superligaen, eller måske endnu større, så er det i aften, der tages hul for den næste omgang af UEFA-cupen. Det er 16. delsfinalerne, og i aften møder OB, spanske Deportivo La Coruña, det er svært at sige, og i morgen møder FC København Manchester City. Begge kampe spilles på hjemmebane, og morgen til dig, Jacob Dahl, du er sportschef på BT. Og med på telefon fra Aalborg, der har vi OB's sportsdirektør Lene Jacobsen. Godmorgen. Godmorgen. Og oppe i Aalborg, der formoder jeg, at byen er så slået ved at varme op til aftens brag. Har du drømt om kampen i nat? Nej, det er faktisk heldigt, at jeg drømmer om fodbolden. Til gengæld laver jeg heller ikke andet, når jeg er vågen, så det er jo lige passende nok. Men selvfølgelig tænker vi på den kamp, fordi det er et eventyr i Europa, vi gerne vil fortsætte. Ja, fordi I blev nummer 3 i gruppespillet i Champions League, hvilket er jo en svært flot præstation. Og så er I så røget over her i UEFA-cupen, og så skal spille 16-dels finale. Spillerne, er de klar til aftens kamp? Jeg synes, vi er meget klar. Altså, vi har selvfølgelig et sted, vi ikke er så klar som spanioler, nemlig med afgørende kampe i benen. Til gengæld så tror